Få fat i en awesome versing af Våbenskjolds t-shirt. Find den på vmerch.dk lige nu. Det er jo lille Garfield. Men det, har du slået Garfield, Bedona? Nej, det er ikke mig. Det er Hvorfor dig. Hvorfor har han et blok? Beskylder du mig for at slå Garfield? Du har ikke set noget. Hvad snak? Så det er dig, der har slået Garfield? Nej. Stakkels Garfield? Wow. Men det var, fordi han ikke kan lide, du kiggede på ham. Wow, okay. Velkommen til Versinger og Bedunas video. Jeg er Versinger. Det der er Beduna. Vi ligner hinanden fuldstændig, Beduna. Ja, det er godt nok underligt. Vi spiller Roblox The Sun Experiment, og vi skal samarbejde i det her. Men altså, det er ikke en særlig god start. Garfield er... Okay, det kan umuligt være en god ting. Så hvor er vi henne? Vi er spærret inde. Der er en eller anden gal videnskabsmand, der har spærret os inde, Bedona. Er du sikker på det? Nej, det er jeg ikke. Oh, hvad er det, der ligger her? Jeg trykker på... What? En kasse? Du har taget kassen. Ja, Bedona, skub kassen her. Skal vi have den derned? Og så det, du skal gøre, ikke også, det er, at du skal skubbe kassen ud over kanten. Og skal du hoppe ud over, skynd dig hoppe, så du kommer nej, over. Nej, det tror jeg ikke på. Nej. Ah, okay, det tror jeg faktisk nej, du er bare snyd. Jeg vil også have en kasse. Hvad er det her herhenne? Prøv lige at skubbe kassen herover. Kan vi hoppe? Ja, okay, vi kan godt hoppe. Der er også nogle små dutter her, er der ikke? Oh, jo, det er cooler. Hvad jeg hopper op på den her. Nu skal jeg bare se. Bedona, jeg er død. Lad være med at dø. Vent, hvad? Jeg kunne høre et eller andet dernede, som om jeg gik rundt dernede. Wow. Hvad gjorde du? Død? Vil du have stoppet? Jeg er bare kommet til... Men jeg døde i slow motion. Fik du også aktiveret slow motion? Ja, ja. Okay, nu har jeg det. Får vi begge to, når jeg trykker shift? Eller kun nej, en det er kun den ene. Okay, hvis jeg skubber til den her. Ny kasse. Er du klar? Slow motion. Er det min? Aktiver slow motion. Er du klar? Klar til hvad? Jeg vil lige prøve at hoppe. Bedona, jeg sidder fast på kanten her! Nej, jeg er død helt! Tror du så ikke, vi skal slumre over på... På kassen? Jo. Så det, man skal gøre, det er, at man skal skubbe kassen, ikke? Og så skal man... Hoppe! What? Så det? Det var smart tænkt, det der. Ja, mand. Hold lige at gøre det. Bedona! Perfekt, Bedona, mand! Hvad, der er helt mørkt herinde. Kan vi skubbe de her? Er der noget herinde? Nej. Er der noget herinde? Stop! Jeg kan altså ikke lige mørke. Det er ikke lige mig. Jeg ved ikke, om der er noget her. Det er som om, der er... Ja. Okay. Skal prøv lige se her. Hvad er det? Ej! Det er en frø. What? Det er en frø. Det er en frø. Jeg lavede sjov, mand. Men det er en frø. Jeg kan ikke prøve den. Nå, jeg går videre. Jeg går videre, Bedona. Nej, hallo. Uden dig. Hvis du ikke kan jumpe oven på en kasse, kan du jumpe oven på din makkers hoved. Okay. Kom her, Bedona. Jeg skal hoppe på dig lige her. Nej, jeg hopper på dig. Hop. Kom her. Kom her, Bedona. Nej! What? Du fik... Nej! Hallo? Hørte du også? Ja, hallo? Hørte du også det musik der? Nej. Okay, fint op. Bedona, kom og hop oven på mit hoved her. Nej, Bedona! Okay, hop oven på mit hoved og gør det nu ordentligt i den her gang, ikke? Kom så. Hvorfor hopper du over mit hoved? Vi spiller ikke hoppefrø, eller hvad det hedder det der. Jeg kan godt lide hoppefrø. Okay, så er det min tur til at hoppe på dit hoved. Okay. Stil dig op lige ved kanten. Ja, okay. Stil dig der. Det er fint. Og så... Jeg når det ikke, Bedona! Nej! Du står ikke tæt nok på! Nå, okay. Jeg troede bare, det var fordi, du var dårlig. Jeg ved faktisk, hvad vi skal gøre, Bedona. Vi skal lave et løbehop. Så er du klar? Tryk shift. Trykker du shift? Ja. Yeah. Shift, begynd at gå! Hop. Wow. Jeg klarer den! Bedona. Og jeg har offret mig. Ja, men bare roligt, Bedona. Jeg kan garanteret gå herop, og så kan jeg... Yes, det er præcis det, jeg kan. Det her, Bedona. Kasse, ja, værsgo. Mand, tak. Så kan du bruge den kasse. Okay. Ved du, hvad laver du? Hop. Ja, du kan ikke komme herop. Der er laser. Okay, det skal jeg måske have sagt noget før du kommer hit op. Du skal bruge den hen ved kanten, ligesom den sidste gang. Nå, jeg tænkte bare, det var sådan en smart genvej. Ja. Husk, den skal være rigtig godt ude på kanten, ellers når du det. Nej, ikke for langt! Du nåede ikke engang op på den, Bedona. Nej, det var sådan det, jeg gjorde før, og der virkede det, og så tænkte jeg, hvorfor virkede det? Men det gjorde det ikke den her gang. Nej, du skal stå oven på kassen. Nu får du altså lige en ny kasse her. Det er 500 kroner per kasse, Bedona. Altså, det er bare mobile pay, ikke også? Nej. Og så skub den tættere på kanten og stå oven på kassen og hop. Nå, jeg skal ikke skubbe dem ud over. Nej. Og så løb og så hop. Hey, hvor kedeligt. Nej, du hoppede for sent. Nej. Eller for tidligt hedder det. Du hoppede for tidligt. Du skal hoppe meget senere. I det mindste er kassen der stadig. I det mindste er kassen. Jeg har fundet frøen. Nej. Jeg vil stille mig op. Nej, jeg vil... Nej. Okay, måske... Jeg ved ikke, om jeg skal komme og vise det. Jeg er ikke helt med på, hvad der skal ske. Nej, du hoppede for tidligt, det var derfor. Der ligger 20 stykker værsinger. Ja, du skal ikke tage nogen af dem. Jeg skal bruge mig alle sammen. Okay, prøv at se. Hvis det ikke er sådan noget fancy med at skubbe den ud over, så kan jeg godt. Pas på, den skal lige lidt... Nu bruger jeg kanten her, så den ikke kommer til at blive skuffet langt. Og så kan vi gøre sådan her. Hvorfor?
Hvorfor shift? Hvorfor der ikke? Hvorfor der ikke slow motion? Jeg fik ikke slow motion. Nu har jeg slow motion. Jeg ved ikke, hvorfor det ikke virkede før. Nej, du var tæt på. Okay, jeg kan ikke have slow motion i luften, åbenbart. Nå, man skal have det, før man hopper. Ja. Okay. Og så slow motion, og så hop. Sådan der. What? Nej. Kom så, Bidule. Du hoppede for tidligt. Kom så, Bidule. Kom nu. Kom nu, Bidule. Ej, vi slår det, Bidule. Jeg vil lade dig stå om på dig og hoppe op. Faldt jeg bare ned igen. Okay, nu kan jeg godt. Nu skal jeg bare være helt ude på kanten. Ja. Slow motion. Der er slow motion, så hop. What? Sådan, mand. Start slow motion. Hop. Jeg klarer den lige godt. Kom så. Skal du op og trykke på frøen? Så kom. Okay. Tror du, man skal det? Nej, det er meget sjovt. Hvad er det her? Kan jeg ikke. Der. Hvad er frømis? Jeg kan ikke trykke. Jo, sådan kalder der. Kalder du din frømis? Ja, hvorfor ikke? Frøfyr. Næste Nemo. Så vi kan nok godt hoppe igennem det grønne her. Tror du, man falder ned i uendelighed her? Ej, det var dumt. Jeg er stadig lige bare rolig. Hvad med herovre? Kan vi også bare gå herhen? Ja, det kan vi. Tror du, der er noget, vi skal klikke på? Ja, prøv. Du skal... Det der. Bliv stående, Bidona. Jeg kan ikke... Der. Og så... Nej, jeg kunne ikke komme op. Er der noget, vi skal hente eller sådan noget? Nej, vi skal nok bruge hinanden herop, tror jeg. Prøv at komme herop. Vil du stå på mig, eller skal jeg stå på dig? Skal jeg hoppe? Ja, nu er det altså mig først. Okay, så du hopper på mig. Og så trykker vi begge to shift. Er du shifter? Ja. Nå, Bidule. Det var et dårligt timing. Er klar? Ja. Er klar? Jeg er klar. Okay, jeg begynder at gå nu. Og hop ind. Kom så, Bidule. Kom så. Ja! Yes! Okay, hvad er der så derinde, Bidule? Hvad er der derinde? Der er en rød knap og kasse. Der er en kasse. Okay, og så går kassen ud, ikke? Jeg tænker, den skal ud. Det må være det her. Jeg skal se, hvor det er. Jeg bliver nødt til at se, hvor den er, ellers kan jeg ikke finde den jo. Du gik lige ind i den jo. Kan du se, hvor jeg står nu? Nej, der. Hvor er kassen? Kan du se kassen? Ja. Au. Nej, Bidule, det er jo laser. Ja, men jeg er heroppe igen. Kan du finde... Nå, okay. Kan du se, hvor jeg er? Fordi jeg er lige ude for kassen. Ja, kan vi ikke få en ny kasse eller... Jeg kan ikke se kassen. Kan lave 20 kasser. Au! Hva? Jeg slog hovedet, tror jeg, er døde. Sådan der, en ny kasse. lige foran mig. Jeg kan se det med boblen. Tak for boblen. Sådan. Okay, sådan der. God boble. Hvor blev kassen af? Ej, lad nu være. Du skal ikke blive ved med at smide den væk. Okay, der. Jeg kan godt se kassen. Sådan der. Og så bliver jeg jo vel nødt til at bruge... Okay, jeg skal skubbe den oven op. Okay. Bedunder, det er advanced, det her. Ja. Kan jo brains. Jeg synes godt, vi kunne starte lidt nemt. Helt ærligt. Godt så. Op. No. Kom nu. Kom nu op. Kom nu med kom den nu. Kasse. Nej, kasse! Nej! Det er en god en, den her. Det er en god skubber. Kan jeg ikke få den op over? Sådan. En halv time senere, mand. Jeg har lige gjort det. Okay, og så skal jeg have den lige på kant. Tror du kan hoppe derovre? Ja. Okay, er du klar? Ja. Jeg gjorde det faktisk. What? Jeg gjorde det der billede af Mona Lisa, og værsgo, kom ud, Bidule. Nu skal du gøre præcis det samme. Husk at tage... Hvor blev mit? Ja, i starten der stod, at der lige er et sekund og et, når det er, du har hoppet første gang, før du kan aktivere dit slow motion. Og så går frem og hop. Hop. Du hoppede måske lidt for tidligt. Okay, det var godt. Hvad siger du? Mona Lisa? Ja, jeg ved ikke, hvad det er til for, men okay. Lad os gå videre. Prøv at se. Tip, Bidule. Gamle, ældre platform kan måske nogle gange gå i stykker under pres. Så hvis vi lige aktiverer vores slow motion, løber herhen. Så kan jeg godt til at hoppe med det samme. Og så hopper. Det er jo ikke så godt. Tror du ikke, de kommer tilbage igen? Det finder vi ud af. Ja. Jeg prøver lige at gå herover, og så... Jeg kan se, der er noget nede på bunden. Man. Hvad? Hvad står der dernede? Nej, Bidule! Hvad nu? Bidule, hjælp! Hvad sker der? Bidule, no! Hvordan hjælper man? Prøv, kan du... Er der kommet en ny platform, eller hvad ser du? Hvad kan du sige? Nej, der er ikke kommet nogen ny platform. No! What? Jeg ved ikke. Nej! Det er slutningen, det er demoen. Det er mega mærkeligt. Jeg ved det ikke, hvad det er. Der er et billede af, hvad det der så end er, og så er der noget herude, og så er der en tavle med, man kan trykke på. Wow! What? Der er mere ude for... Hvad er det her? Hvad er det der, de har spist? Nu bor jeg her. Vi kan jo... Nej, hvad? Kan du se? Det er en rotte eller sådan noget. Nej, det er Garfield. Det er ikke Garfield. Nå, du kan ikke se det, jeg kan se, eller hvad? Jeg ved ikke, okay, jeg kan se noget marsvinhamsterrotte eller andet. Se. Oh. Yep. Der er nogen, der har holdt øje med os, eller hvad, Bidule? Jeg ved ikke, en eksperiment. I kan se dig, mand. Hey, kan du se mig? Ja, det kunne jeg. Nu kan jeg se dig. Okay. Hey. Jeg vil gerne vinke tilbage, men jeg har tennisarm. Ja.
Men hey, Garfield har ikke noget blåt øje her. Så det er sådan et, ja. Der er også en frø herinde, og der er en knap, tyder alt det her, Bedona. Hvad er det her? Vent, Bedona, kom. Herop. Ja. Vi har ikke været herop. Tror du, vi kan komme derop? Det ved jeg ikke. Hvis nu... Hop op på mit hoved. Ja, sådan der. Jeg er heroppe nu, Bedona. Bedona, jeg er heroppe. Jeg er heroppe. Jeg kan se det. Jeg er heroppe. Jeg er nu. Dufter der dejligt. Der er ingenting. Kan du se noget? Der er ingenting. Så, ja. Ja, det var trist. Jeg tror, det var det for den her gang, Bedona. Det var faktisk... Altså, jeg synes, det var noget meget interessant postersmand. Jeg håber, det måske, der kommer et fuldt spil. Men det her, det var bare en demo. Så tak, fordi du var her sammen. Og så kan det være, at vi måske ses, hvis vi en dag slipper ud herfra. Ah!